Dag, velkommen til Finns Fjernsyn. Man plejer jo at sige, at der ind imellem tv-udsendelserne er reklamer. Men helt ærligt, er det ikke ved at være omvendt, at der ind imellem reklamerne i ny og næ sniger sig en lille udsendelse ind. Så det kan være en lille kortfilm eller en vejrudsigt eller sådan noget. Et eller andet, som ikke forstyrrer det i virkeligheden handler om, nemlig reklamerne. Så i reklamernes verden, det er en meget speciel verden. Her er alt smukt og godt og rent og dejligt. Tag for eksempel sådan noget som morgenmaden. Man ser en lykkelig familie. De sidder der friske og velfriserede. Udenfor fløjter fuglene på fuld kap med hinanden. Og solen står allerede højt på hende, selvom klokken kun er 7. Og hvorfor nu det? Jo, fordi de spiser mysli. Det er klart. Mysli, det fjerner stress. Faren, han klager ikke over huller i sokkerne. Lillebror, han spiller ikke på bordet. Og teenage-datteren, hun har ikke mere end 5 minutter på toilettet. Det er smukt, men det er fuldstændig urealistisk. Sådan en familie findes ikke. For eksempel, tag vores familie. Det er fuldstændig modsat. Alle råber og skriger. Der er kø foran toilettet. Og klokken er 5:08. Og der er mysli overalt. Vi dur ikke i reklamen. Fordi det realistiske, det sælger nemlig ikke. Man har for eksempel heller aldrig set sådan noget vasketøj, der hænger til tørre i en toværelses lejlighed, vel? Nej. Det hænger jo foran sådan en stor herregård, sådan en stor park, hvor det sådan kan bølge smukt i vinden. Man ser jo heller aldrig sine bilreklamer fra en trafikprop på Helsingør Motorvejen, vel? Nej. Nej, den nye model, den kører ude i ørkenen. Hvad en familiebil så skal derude, det fortæller historien ikke rigtig noget om. Måske har faren lige fået en idé. Hvad så, unger? Skal vi ikke ned og besøge onkel Oscar, hva? Han er beduin. Ja, han bor nede i ørkenen. Der kører vi ned i vores nye bil. Jeg har fundet ud af en ting, der er meget vigtig i reklamer, det er at sende de rigtige signaler. Et godt signal, for eksempel, det er den gamle fabrik. De laver marmelade, og det må godt være gammeldags. Altså, marmelade, som vores bedstemor lavede den, efter den gode, gamle opskrift. Det er dejligt. Man kan næsten lige frem se den der hyggelige fabrik for sig. Med de der gamle bedstemødre, der går der og rører rundt i de der gamle kogekar. Men så skal vi ikke lave en halv million glas jordbær? Marmelade, hva? Jo, efter en gammel opskrift, pund til pund, så 17 tons sukker og 17 tons jordbær, ikke? Men mærkeligt nok, så det samme signal vil være helt forkert, hvis man nu snakkede om en reklame for nogle PC'er. En ny generation af PC'er fra den gamle fabrik. Fordi det duer ligesom ikke, vel? Nej. Og alligevel, så sniger der altså nogle gange nogle forkerte signaler ind. Altså signaler, som, altså det lyder i virkeligheden meget tilforladeligt, men efter nærmere eftersyn, så holder den ikke. Jeg tænker på klassikeren Ajax. Går rent som en hvid tornado. Går rent som en tornado. Nu er jeg ikke meteorolog. Men jeg har set billeder fra steder i verden, hvor der har været en tornado. Og den går altså lige drastisk nok til værkspunktet. Jeg vil altså meget nødigt bestille sådan noget rengøringshjælp, og så står der sådan, når man åbner døren, så står der sådan fætter derude, der står simpelthen bare sådan og snor rundt, mens hele kvarteret ligger i ruiner. Og så, hvad skal jeg lige klare huset på 2 minutter? Nej. Et eksempel på, hvor slemt det kan gå, har man nede fra Fyn. Der var der en lille by, og der var en kosmetikfabrik. De var nødt til at flytte. Jo, de synes ikke, at det der med hudcreme fra Rynkeby, det lød rigtigt. Skal vi lige prøve ham der? Satans også. Dag, tolvvæsenet. Må vi have lov til at kigge om bag i? Ja, jeg tror lige, vi skal have det løftet ud her. Ja, og hvad har vi så her? Ja. Yeah.
du også lige løfter dem ud her. Og lad os så se, hvad der er hernede. Bingo. Jeg er bange for, at vi er nødt til at beslaglægge det her. Så er det længere. Ja, men du skal se, hvordan folk pakker deres bil, altså. Det der tandtråden. Mm-hmm. Det er ikke bare noget, tandlægen har fundet på for at tjene nogle flere penge. Nej, nej. Det er virkelig godt at rense tænder, men du skulle tage at prøve. Man har sådan en frisk fornemmelse i munden bagefter. Jamen det gør jeg også, når jeg børster tænder. Sådan en garntriske, de kan da ikke fjerne noget, en tandbørste ikke kan. Jamen det kan de altså. Tag nu for eksempel den kylling, vi spiser her til aften. Ja, kylling, det får vi altid om lørdagen jo. Der sidder altid nogle bittesmå rester af kød og gemmer sig, og der er det altså bedst at fjerne med tandtråd. Nej, det tror jeg ikke. Du er altid så skeptisk over for alting. Så prøv dig. Okay, okay. Ej, jeg vinder ikke noget, synes jeg. Du skal helt ind mellem de bagerste kindtænder. Man tror det ikke, men der gemmer sig altid lidt madrester. Hår. Her har jeg hundet noget. Det er kvindeligt. Du plejer da ikke at spise vinger. Hva? Det gjorde jeg sidste lørdag. Så min nyeste kreation. Hvad siger I, mine venner? Hvad synes I? Den er smuk. Meget smuk. Det er kunst af den største kaliber. Ja, for mig er det et mesterværk, som kun kejser Cæsar kan være til det. Høje Cæsar tillader mig ydmygt at præsentere min seneste kreation. Kræver hvad? Min nyeste værk. Hvad er det for noget? Det er et mesterværk. Som kun den høje Cæsar kan værdsætte. Åh nej, ikke en vase igen. Jeg har ikke brug for alle de vaser. Det er ikke blot en vase, høje Cæsar. Det er et stykke kunst. Kunst? Ja, glaspusterkunst. Jeg har tusindvis af dem nede i kælderen. Jeg smider alle tre for løven. Noget, høje Cæsar. Lad ikke løverne æde mig. Jeg har kone og seks børn. Hvem skal så brødføde dem? Jeg har tjent, jeg tror først i 20 år. Jeg beder at slå mig ikke ihjel. Vi kan tjene kejseren på en anden måde. Udmærket. Vi får lov at leve. Jeg ved præcis, hvad for et job, der passer til jeres kundskaber. I vil sikkert give mig ret i, at mange menneskers liv, det går af meget snørklede veje, ind de finder det sted, hvor de sådan skal være. Den rette hylde, som man siger. Nogen kommer aldrig rigtig på den, men Knutti, ham lykkedes det for. Knutti, han var konservator. Jeg var nabo med ham, han var meget dygtig konservator. Folk, de kom rejsende fra nær og fjern for at få udstoppet deres undulat og kalkun og hvad de ellers sådan vil have udstoppet. Han opnåede stor anerkendelse. Men at han nåede så vidt, det skyldes faktisk en lang række ulykkelige omstændigheder. Egentlig så har han udlært pølsemager med grillpølser som speciale. Men der opnåede han slet ikke den samme anerkendelse. Hans liv tog en helt ny drejning, den dag hans kone sagde, at hun havde nogle nye madrasser. Og det skulle være springmadrasser. Nu hun ligger på de der krølulsmadrasser i 20 år, så skulle det være. Men Knudsen, han var en meget sparsommelig mand, det vil sige, nej lad os sige det, som det var. Han var gniert. Han synes godt, at de kunne holde på over mere, men så satte konen trumf på, og så sagde hun, krølul, det er ikke noget, man ligger på. Det er noget, man udstopper fugle med. Og så må han jo overgive sig, men ligefrem at smide dem ud, det ville han ikke, så han opmagasinerede dem ud i udhuset. Nu, vi andre på gaden, vi havde ikke for godt med den historie, fordi vi var bange for, at på et eller andet tidspunkt, så ville det der krølul, det ville havne i grillpølserne. Jo, men det havde vi, fordi året før, da vi holdt gadefest, og der skulle han selvfølgelig levere grillpølserne. Og der havde vi altså ham kraftigt mistænkt for at have puttet noget savsmuld i. Fordi at de havde ligget 2 minutter på grillen, så havde de simpelthen brændt helt ned til grunden. Fuff, så var de bare væk. Men så prøvede Knudsen at bortforklare det ved at sige, at det er jo kalkunkød. Og det brændte meget nemt, for det er jo meget tørt kød. Ah, en krejler, det var, hvad han var. Så en måned efter, så sker der en meget ulykkelig ting i Knudsens liv.
en af hans dværghøns dør. Pølle. Opkaldt efter et af hans produkter, Pølles grillpølse. Det slog ham helt ud. Han var en meget følsom mand, kan man sige. Han sad bare i 2 dage på bænken med sørgebind. Sad bare og stirrede på Pølle, som lå lige deparat uden for hønsehuset. Og der var vi på vejen sådan lidt bange for, at han skulle begynde at lave kyllingepølser. Men det er så der, heldigvis, han får ideen med at udstoppe. Den skal udstoppes, tænkte han så. Og han går så i gang med krølhundsmadrasserne. Han knoklede i en hel uge. Og nu vil I sikkert tænke, en hel uge. Og det var kun en dværghøne. Jamen altså, det er faktisk derfor, det tog så lang tid. For det er ikke, vi kan forestille jer, hvor svært det er at få en krølhundsmadras til at presses ned i en dværghøne. Jeg kan også sige, han knoklede, fordi han var perfektionist. Og det, der irriterede ham, det var, at ja, nu kender I jo ikke, eller kendte jo ikke Pølle, men målene var så stramme, at da han først havde fået krølhundsmadrassen til at ligge rigtigt ned i Pølle, så var den helt vildt udspilet. Og næbet, det stod åbent sådan. Det var ikke pænt. Også fordi man kunne se stregerne på madrassen. Det kunne man jo se. Rillerne, det kunne man jo se der i halsen på den. Det var ikke pænt. Og i desperation, så siger han til sin kone, at hun ikke kan lægge lagen på. Men det kunne han ikke. Der var ikke plads. Nå, men han fik klaret problemet på den måde, at han som det aller sidste, han lavede som pølsemager, så udstopper han en af sine grillpølser. Og smider det så ind i næbet på Pølle. Det er jo en utraditionel, men meget effektiv løsning på problemet, kan man sige. Selvom det var ikke sådan særlig hensynsfuld over for Pølle. Og man kan også se det på den, når man kigger på den. Det hænger langt ud af halsen. Nå, du kommer nok lige fra fodbold. Ja. FCK har følge. Hvordan gik det? Jeg ved det ikke. Jeg forløb pakken, inden den var færdig. Ja, totalt, tror du, det holder? Aner det ikke. 23 minutter hen i anden halvleg, der gik jeg død der. Blubber? Nej, jeg kedede mig ihjel. Endnu en omgang til de herrer. Det er din tur til at skænke. Du slipper ikke fra denne her. Okay, folkens, så bunder vi. Skål. Jeg giver op. Jeg kan ikke mere. Okay, Felix, du har tabt. Det er din tur. Så er det dig, der tabte den her gang, hva'? Ja, du kan bare tage min stol. Den er varm endnu. Du gør for stærkt. Jeg gør ikke for stærkt. Jo, du gør. Det gør jeg ikke. Det gør du altså. Det gør jeg altså ikke. Jo, du gør. Nej! Goddag. Er de klar over, at de kører for stærkt? Nej, jeg kørte ikke for stærkt. Jo, de gjorde. Nej, det gjorde jeg altså ikke. Vi har målt deres hastighed til 85 km i timen. Jeg har kørt 50. 85. 50. De kan selv spørge min kone. De kan godt spørge den her betjent. Han er ikke til at diskutere med, når han har drukket. Nu sidder I sikkert og undrer jer over, hvorfor jeg sådan sidder og studerer mit ølglas. Det er sådan en vane, jeg har fået. Jeg kan godt fortælle jer, hvorfor det var i sommer. Min kone og jeg, vi sad ude på terrassen og hyggede os. Det var meget varmt, kan jeg huske. Jeg fik en øl. Lækker øl. Og så sidder jeg der, og så lige pludselig siger min kone, hvad er det, der svømmer rundt i din øl?
Og så tager han op og undersøger den lidt, og det er rigtigt, der var noget. Det var en orm. Og så siger, hvordan i verden er den, der havnede der? Det kunne jeg ikke forklare noget som helst. Jeg var da sådan lidt chokeret over det. Jeg måtte da gå ud og tage og hælde sådan en halvstor gammel dansk op for lige at... Og det var lidt chokerende. Men så begyndte jeg så at tænke lidt over, hvad der var sket. Selvfølgelig kan det være en fuldstændig banal historie. Altså en ren tilfældighed. Livet er jo en lang række tilfældigheder. Men, og det er den teori, jeg hælder til nu, at der faktisk var tale om et vaskeægte drama. I virkeligheden lå der en tragedie bag. Se, nu kunne jeg ikke sådan lige umiddelbart afgøre, om det var en han eller en hun. Hvis det er svært med ormen, det er altid svært. Men jeg resonerer med frem til, at det var en han, fordi ellers har han ikke valgt at slutte sine dage på den måde, fordi selvmord, det var det, der var tale om. Og lidt efter lidt, så begynder det at dæmre for mig, hvad der virkelig var, der var sket. Det var en onsdag. Ja, det var en onsdag. Ormen var taget på arbejde, ligesom han gjorde i 20 år efterhånden. Og så der i middagspause, de sidder stille og roligt og nyder deres frokost, så kommer fællestilsmanden ind og siger, kammerater, firmaet er desværre besluttet sig at flytte produktionen til Estland. Til Estland, I er frit stillet. Ja, så hårdt kan livet være. 20 år på samme arbejdsplads, så er det bare bytte. Med den tunge dom over sig, så begiver han sig hjem af, og da han så lige stikker hovedet ind i komposten, så råber han, jeg er fyret! Men der er ingen, der svarer. Han tænker, det var da mærkeligt. Og gennemgår så huset fra A til Z, og da han så kommer til soveværelset, så får han chok nummer 2. Fru Orm har besøg af en elsker. Det er ovenkøbet postbudet. Banalt, ikke? Som er i gang med at vise sin frimærkesamling frem. Så siger han så henvendt til postbudet, hvad så? Har de ikke vigtigere ting at tage den for? Og så konen, hvad så? Vil du sørge for, eller skal jeg sørge for, at posten kommer ud? Og så ryger posten ud med sådan en sidevind, at adresseløse forsendelser af B-post, de ryger til altid. Det er så overstået, så siger han så til fruen, hvad er der galt? Hvad handler det om? Altså på den måde, som kun en forsmået orm kan sige det på. Jeg elsker dig ikke mere, siger hun så. Så pakker hun sin personlige ejendele, rejser, og han ser hende aldrig mere. Han bryder hulkene sammen. Ikke så sært. Der er grænser for, hvor meget selv en orm kan bære. Og ham her, han havde nået grænsen. Han anede ikke sin levende råd. Han vidste ikke, hvordan han skulle se ud af det, og beslutter sig derfor til at drikke sig ihjel. Er det så lige skal ske i mit glas øl? Det gør selvfølgelig ikke historien mindre sørgelig. Men jeg var da også berørt over det. Jeg var faktisk ked af det. På dens vegne. Men når jeg fortæller den, så er det fordi, at når man finder en orm i sin øl, så tænker man sjældent over, hvilken tragedie der er, hvilken I kan lægge bag. Og da jeg havde den dernede, så tænkte jeg mig selv, hvis den nu ikke er helt død, så under jeg den lige de sidste par slurke øllen. Så jeg ventede lige et øjeblik. Sådan. Må jeg forstyrre dig? Hvor så kan de ikke se, jeg sidder og tænker. Holmes, nu har de vendt og drejet alting i 14 dage. Måske er problemet uløseligt. Uløseligt? Aldrig i livet, Watson. Alt er et spørgsmål om deduktion og observation. Og når man så har elimineret det uløseligt, så må det der tilbage nødvendigvis være løsningen. Men der er måske en anden mulighed. Ja, hvad skulle det være? Ja, måske har de puttet en skrue for lidt i posen. Her på grund af en tvangsneurose. Det er over nu. Ja, det var jo det der med bryster. Ja, det er det med bryster, men det er bare slut. De har fået medicin i 6 måneder. Ja,
Hvor nøje, hvor det virkede. Jeg er en helt anden nu. Ja, og i dag så indstiller jeg dem til udskrivning. Men nu skal de høre, Svendsen. Først bliver jeg nødt til at udsætte dem for en lille afsluttende test. Ja, men det er bare jeps. Ja, vi må være helt sikre på, at de ikke længere lider af denne brysttvangsneurose. Altså, herr Svendsen, hvad tænker de på, når jeg siger meloner? Hvor mange? To. Altså lige der kommer jeg så til at tænke på brystet, men det er også fordi, at wow, de er jo store. Hvad så, hvis jeg siger bananer? Ja, det kan jeg ikke vide nu om, når jeg ikke ved, hvor mange der er. To. Ja, der er jeg så ked af det, men der kommer jeg så til at tænke på brystet også fordi, at de er så lange, man kan komme til at hive i den. Hvad så, hvis jeg siger vinduesviskere? Åh, der er jo svære. To. Der er jeg så ked af det. Det er bryster igen. Hvorfor tænker de på bryster, når jeg siger vinduesfiskere? Når jeg så 7 gange, så er der finsk fjernsyn igen. Tak for jer.